Vi har en begravelse i kristendommen, og vi vil starte med at forklare ekskorporationsfasen i ritualet. Som forberedelse til selve begravelsen klargør man den døde ved at klæde vedkommende pænt på, sætte vedkommendes hår, og nogle kvinder får lagt makeup og neglelak. Så bliver den afdøde placeret i kisten, og kisten lukkes til. Den liminale fase er, hvor kisten med den afdøde bliver sat i midten af kirken, hvor en stor buket blomster bliver sat på kirkens låg. Hvorefter der bliver spillet et stykke musik, inden selve begravelsen eller bisættelsen går i gang. Derefter hilser præsten alle fra alteret, og derefter synges en salme. Efter salmen holder præsten en tale for den afdøde, hvor han eller hun snakker om de kristnes håb om opstandelse. Efter talen synges der en sidste salme, og ritualet inde i kirken er slut. I slutningen af begravelsen bliver kisten båret ud af kirken af den afdødes nære og hen til gravpladsen. Når kisten er blevet sænket i jorden, smider præsten jord på kisten 3 gange og siger, af jord er du kommet, til jord skal du blive, af jord skal du igen opstå. Menigheden og præsten beder sig fader hvor, præsten velsigner dem alle, og man synger en sidste salme i begravelsen. Og så har vi også nogle 3 symboler, der er vigtige for begravelsen. Jordet symboliserer de 3 håndfulde jord, som kastes på kirken, eller på kisten, og symboliserer bevægelsen fra liv til død til det evige liv. Og vi mindes om det løfte, vi fik, da vi blev døbt, at Gud er med os i livet, i døden, og er sammen helt til det evige liv. Korset er under under selve ritualet. I begravelsen stod der kors, og korset er kristendommens vigtigste symbol. Det var oprindeligt et torturinstrument, men efter Jesu blev korsfæstet og opstod fra de døde, blev korset et symbol på liv og kærlighed, som sejrer over det døde og mørke. Og blomsterne er et symbol på liv og frugtbarhed. De vokser op, blomstrer og dør, ligesom mennesket gør det. Blomsterne kan også være et symbol på bekymringsløshed og det at leve i nuet. Jesus siger, at vi skal se på markens liljer, for de bekymrer sig ikke, men blomstrer. Der er også blomster på kirkens alter.